Kejsarens nýju klæðir, H.C. Andersen-ævintýr, filmprótett på Þórhildur, Stella og Selma. Hvordan har du det i dag? Ikke så god. Hvorfor ikke? Fordi jeg vil få nye tøy. Så det tøy ikke så smukt. Jeg tenker det er meget sødt. Nej, du skal finde sammen at søge nye tøy for mig. Gå, gå. Okay, du skal gøre det hurtigt. Hann gikk hurtigt til skræddaren og bað skræddaren finna tøy. Har du en nye tøy for kejseren? Ja, jeg har tøj som er det bedste og smukkeste i hele kongeriget. Vent! Her! Se hvordan dette er smukt! Hvad? Dette er en fantastisk tøj! Skræddaren fann tøy og gaf prinsessan klæðan. Prinsessan var lykkelig með tøyin sem hún fikk frá skræddarann. Se, dette er nye tøy jeg fikk av skræddaren. Hvordan det er smukt! Javel! Svo gikk hún í bíinn til að göra sig viktig af hendes nýja tøy. Se alle min nye tøy! Tænker du ikke det er helt fantastisk? Det er så flott! Du har ikke tøy på! Hvad sagde du? Du er bær! Jeg har ikke noget tøy på. Kejsaren sá at hans klæder var ikke smuk og flotte tøj, men det var ikke noget han var bar. Den lille pige turde sige at han havde ikke noget tøj på, og kejsaren skal ved tænke henne for det. Det kender os vi at skal ikke sige og føle det samme og alle andre. Kejsaren så at hans klæder var ikke smuk og flotte tøj, men det var ikke noget han var bar. Den lille pige turde at sige at han havde ikke noget tøj på. Hvordan har du det i dag? Ej, så er jeg klæder! Nej, hvordan har du Det er ikke så spændende! Nej, det er det ikke. Hvordan har du det? Hvordan har du det i dag? Ikke så god. Hvorfor ikke? Fordi jeg vil få nye tøj. Så det tøj ikke så smukt. Jeg tænker det er meget sødt. Nej, du skal finde sammen at søge nye tøj for mig. Gå, gå. Okay, du skal gøre det hurtigt. Se alle min nye tøj. Tænker du ikke det er fantastisk? Hvad? Det er så sjovt. Men han har ikke noget tøj på. Hvad sagde du? Du ikke har et tøj på. Jeg kan ikke se alle tøj. Jeg har ikke noget tøj på.